Okay, først og fremmest. Strøm handler om elektroner, der bevæger sig gennem en ledning. Tænk på det som en strøm af små partikler, lidt ligesom biler på en motorvej. Når elektronerne bevæger sig i en retning, kalder vi det jævnstrøm eller DC, som du kender fra f.eks. batterier. Det er ret lige til. Men vekselstrøm eller AC er lidt anderledes. Her skifter elektronerne retning hele tiden, frem og tilbage. Det er ikke bare tilfældigt, men følger en meget præcis rytme. Den rytme kan vi illustrere som en bølge. Her kan du se, hvordan strømmen skifter retning, op og ned, frem og tilbage. I Europa svinger vekselstrøm med en frekvens på 50 Hz. Det betyder, at den skifter retning 50 gange i sekundet. Så hvorfor ikke bare bruge jævnstrøm? Det korte svar er effektivitet. Vekselstrøm er meget bedre til at transportere energi over lange afstande, fordi vi kan ændre spændingen undervejs med noget, der hedder transformatorer. Vi hæver spændingen, når strømmen skal rejse langt, og sænker den igen, så den er sikker at bruge dit hjem. Det er en af de vigtigste grunde til, at vi bruger vekselstrøm. Vekselstrøm laves i generatorer. Her roterer en magnet inde i en spole, hvilket skaber elektricitet. Magnetens bevægelse frem og tilbage er det, der giver strømmen dens vekslende natur. Det her system er genialt, fordi det både er simpelt og effektivt. I dag bruger vi vekselstrøm til næsten alt, fra lamper til køleskabe. Det gør det muligt at levere strøm til hele verden på en sikker og pålidelig måde. Så det var vekselstrøm, kort fortalt. Det er vigtigt at pointere, at ikke alle apparater bruger vekselstrøm. Der er også mange, som bruger jævnstrøm, men det vil jeg forklare i en anden video. Tak fordi I så med.